Så er det blevet fredag, og det er tid til at kigge lidt på, hvad det er, vi laver sammen med andre mennesker. Jeg snakker energi nu, men for at vi sådan forstår billedet, så snakker jeg faktisk økonomi. Du vil rigtig gerne låne penge af nogen. Vil du låne penge af dem, der ingen penge har, eller dem, der har penge? Det er sådan et ret logisk spørgsmål. Vi går hen til dem, der har en pose penge, og så spørger vi, kan jeg låne 20'er her? Fordi det ville være helt ulogisk, at dem, der stod og ingen penge havde, og gik hen og sagde, prøv at, kan jeg ikke lige låne 20'er? Og de ville så sige, nej, jeg har ingen 20'er, jeg skal låne 20'er af dig. Det bliver noget mærkeligt noget. Det forstår vi, når vi taler økonomi, men nu taler vi så energi igen. Vil du gå hen og låne en 20'er af et menneske, der ikke har en 20'er? Nej. Vil du gå hen og prøve at komme i god energi af et menneske, der er i dårlig energi? Måske. Det gør vi nemlig nogle gange. Så går vi hen og tænker, jamen jeg har det ikke sådan super godt, men nu stiller jeg mig lige herhen, hvor der er en anden, der ikke har det super godt. Og så undrer jeg mig over, at jeg ikke får det bedre. Det er logisk. Det gør du ikke, fordi vedkommende har ikke noget at give af. Vedkommende har travlt nok med at holde sig selv bare nogenlunde, sådan at vedkommende ikke drukner i dårlig energi. Så hvis du skal låne andre, så skal du jo låne et sted, hvor vedkommende er i overskud, og blive inspireret af deres overskud, og gå hen og sige sådan, hey, må jeg sammen med jer blive inspireret her, for I er godt nok seje, eller vilde, eller dygtige, eller nysgerrige på livet. Det vil jeg gerne lære af. Der låner du af deres energi. Fordi energier smitter. Og du kan ikke låne steder, hvor der ikke er noget, og du kan få og låne en hel masse, der hvor der er meget. Sådan er det med økonomi, og sådan er det med energi. Så den her fredag, hvor låner du fra? Sætter du dig sur hjemme i sofaen over, at din mand er sur, sådan at din mand er årsag til, at du er i dårlig humør? Eller stiller du dig sammen med et andet menneske, din veninde, dine børn, går du ud og hopper på trampolinen, gør du noget, hvor at vi er i overskud, og så giver vi mere af den gode energi, så det gør, at han måske rejser sig fra sofaen og bliver i lidt bedre energi. Hvor låner du fra? Låner du fra dem, der ingenting har, eller låner du fra dem, der har? Og nu taler jeg energi. Kig på det den her fredag, og så synes jeg, at du skal gå ud og tage en rigtig god dag, og hvis du mangler, så prøv at læne dig lidt op af dem, der har. Kig på, hvad de gør. Lån lidt af dem. Afkode, hvordan de er. Hvad gør de? Hvad siger de? Hvordan opfører de sig? I stedet for at læne op af dem, der ikke har noget. De har ikke noget at give dig. De har ikke noget at give dig. De vil tværtimod måske gerne suge lidt af dig. Så bliver det endnu tungere at være sammen med dig. Sammen med dig. Sammen med dem. Så lån af dem, der har. For du kan ikke låne af dem, der ikke har. Det er helt logisk. Gå ud og tage en rigtig dejlig fredag. Det vil jeg gøre. Ha' det godt så længe. Hej.